Spirituel rådgivning, det er en af mine yndlingsformer for rådgivning, fordi det bringer så meget glæde ind i et andet menneskers liv. Rigtig mange mennesker, de ved ikke rigtig, hvem de egentlig er. Vi har ikke tradition for at lære noget om, hvem er du? Altså, hvad er din indre kerne? Derfor så er vi ikke rigtig i kontakt med os selv. Det er der i hvert fald rigtig mange mennesker, som ikke er. Og når man genetablerer den her kontakt til sig selv, så opstår der en grundglæde, som man måske slet ikke er vant til. Desværre så er der nogen, der går rundt med sådan lidt en grundutilfredshed. Og den kan man fjerne, og så erstatte med den her grundglæde. Og så finder man ud af, når man begynder at efterforske, hvad er det egentlig, der sker inde i mit indre? Nej, man er ikke sine tanker. Nej, man er ikke sine følelser. Men hvem er du så? Og det er det, jeg kan hjælpe dig med at finde ud af. Og det er en af de bedste former for rådgivning, fordi at der er så meget glæde involveret i det. Og det ændrer menneskers liv, fordi at man får stillet de her eksistentielle spørgsmål. Det handler ikke om religion, men det handler om de eksistentielle ting. Hvad er egentlig meningen med det her? Hvad er mit formål? Hvorfor er jeg her? Hvad er kernen af mig? Og hvordan skaber jeg sådan som det her match, som jeg altid taler om, hvem jeg er, og hvor jeg skal hen i livet? Fordi det er bare så alfa og omega, at vi forstår, at det her match er nødvendigt. Og nummer 2, at vi også begynder at efterleve det. Sådan at det bliver en del af vores dagligdag. Vi kan læse 10.000 bøger, men hvis vi ikke omsætter det i praksis, så svarer det til, at vi ikke har læst en eneste bog. Så det med at få det omsat, så vi faktisk føler det her. Vi får indrettet vores liv, og vi kigger på, hvad er det så, jeg skal ændre i mit liv helt konkret, for at det bliver det liv, som passer rigtig godt til mig. Det er fantastisk at hjælpe mennesker med, fordi det gør så meget. Altså der er så en kæmpe forskel. Har du lyst til at tale mere om det, så er du altid velkommen til at ringe til mig på 50 59 50 13.